Hej og velkommen til Stemmeakademiet. Mit navn er Hans Toft Olsen, og det her skal handle om starten på perfekt støtte. Vi har jo hørt om, at vejrtrækning er aktiv, og udånding den er passiv. Vi bruger kræfter, mellemgulv, vi bruger kræfter på at trække vejret ind, og vi bruger ikke kræfter, vi slipper bare spændingen i mellemgulvet, og så ryger luften ud igen. Så den er passiv. Aktiv, passiv. Nu skal vi til at bruge stemmen, og så skal vi gøre det til aktiv. Vi skal nemlig ikke bare lade luften drøne ud i vores udånding, nej, vi skal holde vejret. Og det er meget, meget vigtigt. Vi kan holde vejret på 2 forskellige måder. Den ene måde, det er, at vi kan snøre sammen i svælget, ligesom hvis vi skal holde vejret 1 minut, sådan her. Eller hvis vi skal under vand. Det er den ene måde at holde vejret på. Den anden måde at holde vejret på, ja, det er, kan du huske sprøjten? Mellemgulvet, der går ned, skaber undertryk, suger luften ind. Hvis nu mellemgulvet bliver hernede, hvad sker der så med luften derinde? Falder den ud, eller bliver den stående? Den bliver nemlig stående. Så det vil sige, at hvis vi spænder mellemgulvet og holder mellemgulvet spændt, så er det den anden måde at holde vejret på. Og hvilken tror du, vi skal bruge i forbindelse med stemmebrug? Nemlig, vi skal holde vejret med mellemgulvet. Så nu skal vi lave en lille øvelse, hvor vi så tjekker, om vi holder vejret rigtigt. Fordi hvis vi holder vejret ved at snøre sammen i halsen, så kan vi faktisk høre det i den her øvelse. Nu laver jeg nogle små pust, på samme måde som hvis jeg skulle puste et lille lys ud, sådan en fødselsdags lavkage lys. Og så lytter jeg. Se, nu peger jeg, hvor jeg holder vejret, om jeg holder vejret i halsen, eller jeg holder vejret ved mellemgulvet. Så prøv at lytte godt efter. Kunne du høre forskel? Du skal kunne høre forskel. Ellers så må du spole tilbage, og så lytte igen. Så langt de fleste, de kan altså formå at holde vejret på den rigtige måde, når de skal puste. Så nu vil vi så puste, og så vil vi lægge mærke til 3 ting. 3 ting, som vi gør rigtigt, når vi puster på den rigtige måde. Det ene er, at vi skal mærke efter, om vi er åbne i svælget. Det andet er, kan jeg fornemme, at jeg holder vejret hernede i det her område med mellemgulvet. Og på et tidspunkt i løbet af min aktive udånding, jamen så kan jeg mærke, at jeg begynder at blive aktiv i mavemusklerne, som jo er mine udåndingsmuskler. Så jeg prøver. Det kunne jeg godt fornemme. Den her fornemmelse er super vigtig. Og det er derfor, at jeg for eksempel har skrevet den her bog, der hedder Dreng, der gerne vil fløjte, og det store fløjtekursus. Fordi, at når vi fløjter, om du puster eller fløjter, det er fuldstændig samme. Og det vil sige, at det er sådan set en skjult stemmetræning. Altså, at vi styrer luften / energien på den rigtige måde, når vi fløjter. Og det kan vi allerede gøre fra 4-5 års alderen. Så kan vi komme i gang med det. Og vi kan jo lige så godt lære at gøre det på den rigtige måde fra starten. Og så er der selvfølgelig også andre bonusser, for eksempel det musikalske. Når jeg nu har fornemmelsen, så i stedet for at lave lyden her ved kysselæberne, så laver jeg det nu ved stemmelæberne. Så siger jeg en vokal A som i arbejde. Så nu siger jeg, og nu peger jeg, hvor jeg holder vejret, og så kan du høre forskel. A, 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 arbejde.
og du kan faktisk høre forskel. Jeg får en rigere klang, jeg får mere gennemslagskraft, når jeg gør det på den rigtige måde. Og så er der så også det her med, at hvis jeg nu gør ligesom jeg plejer med, at jeg trækker vejret med mellemgulv, og så slipper jeg, og så snører jeg sammen heroppe i halsen, for at holde vejret, så kommer der et forholdsvis stort lufttryk op mod stemmeapparatet, og det slider potentielt på stemmen. Så hvis du ikke forlanger kvalitet, så er du med til at afskaffe det. Og så ved jeg godt, at du sidder og tænker, ja, men hvor kan jeg få fat i den RST-bog til det her verdens stemmetræningskursus? Jamen det kan du gøre enten inde på stemmeakademiet.dk eller så på et link lige her under videoen. Hvor svært kan det være? Håber vi ses igen.